Hvorfor er trøjen så lille? Ja, okay. Jeg skal lige virkelig tænke over, hvad jeg gør med det. Velkommen til Sportssnakken. I dag der skal vi åbne 5 mystery boxes af fodboldtrøjer og finde ud af, hvilken hjemmeside er bedst. Eller, jeg troede den egentlig var dansk. Alt stod på dansk, men den var tysk. Så jeg kameraet der, men altså, jeg synes, vi skal have lidt mere fornuftigt tøj på, end en Kevin Durant fra Oklahoma City Thunder NBA-trøje på. Så er vi klar igen. Nogle vil have den her trøje, andre vil elske den. Skriv hvad for en trøje I vil have taget på i kommentarfeltet. Nu også med GoPro på. Det vil sige, at hvis jeg gør sådan her, ja, det kører. Fedt. Jeg har altså ikke åbnet nogen af dem endnu. Jeg er lige så spændt som I er. 5 mystery boxes. Lad os starte med den første her fra Second Sport. Vi skal regne med, at alle trøjer koster lige omkring alt mellem 400 til 475, 500. Jeg er faktisk møgspændt. Altså, det er en trøje. Ja. jeg ved. Altså, jeg havde frygtet lidt, at det ville blive sådan noget Sydafrikas anden division. Men jeg synes, det her det er egentlig ganske godkendt. Der er simpelthen Ronaldinho og David Beckham i forskellige trøjer her. Hvad er det her? Jeg må lige prøve at... Okay, der er noget bagpå. Jeg aner ikke. Altså, der står ikke årstal på. Hvorfor står der ikke? Der står ikke årstal på. Hvorfor står der... Umbro. Ja. Altså... Jeg prøver lige at fjerne det her lort. Var der en tråd det her? Hvad i al... Hvad sker der her? Hvad sker der for tråden indeni? Hvis jeg skulle finde på et amerikansk sådan fodboldtrøje, så ville det nok se sådan her ud. Altså inkorporere fladet, gætter jeg på, at det skal forestille. Jeg synes sgu egentlig, den er sgu egentlig meget fed. Den er sgu meget fed, er den ikke? Jeg ved ikke, det er sådan lidt svært at vurdere. Skal jeg lige... Jeg føler, det havde faktisk været et dub, hvis det her tråd her... Skal lige finde ud af, hvad årstal det er fra. Redigering, jeg gider ikke til at undersøge nu, når jeg har sat alle kameraer og sådan noget op. Det her årstal er den fra. Hvis du er lige så hurtigt som Usain Bolt, så husk at gå ned og smide et like på den her video, hvis du kunne lide den. Og husk at abonnere på min kanal. Det hjælper mig nemlig rigtig, rigtig meget. Tak for det. Second Sport. Lad os hoppe videre til den næste, som er Match Winner. Altså, der er kommet et lille hak. Hvis jeg lige skal prøve at vise indpakningen. Alle er kommet med sådan noget folie, var jeg ved at sige. Plastik noget, hvor der er et kæmpe stort logo med dem på. Okay, er vi klar? 3, 2, 1. En Aston Villa trøje. Er tilfreds med en trøje? I tvivl. Byt ny størrelse. Vi sender et andet hold. Okay, sindssygt nok. Så på Matchwinner, der kan man, hvis man er virkelig, virkelig skuffet, få lov til at simpelthen sende, eller vælge en anden trøje. Eller ikke vælge en anden trøje. I ved, hvad jeg mener. Okay. Altså, den er federe i virkeligheden, end den måske ser ud. Hvorfor ved jeg ikke, hvor den er fra? Og hvorfor er klistermærket blevet pillet af? Vi måtte ikke se prisen, da de fik den til en bedre pris, end de har solgt den for. Hvorfor kan jeg ikke huske, hvor den er fra? Venlig, jeg er nok idiot. Jeg er faktisk idiot. Prøv at kigge på logoet, Sune, og tænk dig om. Så den var 23-24, den her. Var det den, de spillede i? Det kan jeg slet ikke huske. Det er udebanetrøjen, hvis nok, er det ikke? Nå, lad os se brostmækken på. Ja, okay. Ikke dårligt. Jeg synes, det er svært lige at vurdere sådan her. Altså, er den fed, er den ikke fed? Jeg synes, den virker meget fed. At der så er det her på, det kan vi snakke om. Men jeg synes overall, ved du hvad? Ganske godkendt. Lad os hoppe videre til det næste. Det her, det er nok en shop, mange kender. Second Football Shirts. Jeg vil sige, overall gennemgang, der er mange af de her indpakninger, der er fuldstændig de samme. Alle 3 indpakninger var indpakket sådan her. Sort boks med klistermærke på. Nå, lad os komme til det. En Rangers trøje. 2021, okay. 2021 Rangers.
Selvfølgelig hjemmebane. Jeg ser engang. Hvorfor er kvalitet... Øj! Det er en freaking langærmet. Sindssygt. Sygt nok. Lad os skynde os at smide den på, mand. Okay, sygt nok. Sygt nok. Altså på grænsen til tight fit, vil jeg gerne lige sige først. Altså jeg ved ikke, det er sådan på altså, som jeg sagde før, det er sådan, materiale føles anderledes. Det føles lidt som en, altså jeg ved ikke, jeg får sådan lidt vapor vibes. Intet tryk bag på, ved du hvad? Det tager vi. Og det er på grænsen til lidt for tight fit, måske, jeg ved det. Men altså kæmpe dubvej, vil jeg sige. Hvorfor skal jeg bruge sådan nogle mærkelige udtryk? Rangers vandt den her sæson i Skotland. Er jeg 100% sikker på. Vi skal videre til den næste. Hej. Okay, lad mig lige rykke kameraet. Jeg har en dag venlig. Nu er vi officielt Cardinals fans. Jeg har lavet et lille eksperiment. Det vil sige, at vi har allerede set, at jeg har købt for second football shirts. Heri, der ligger Rangers-trøjen. Men jeg har skrevet til Joachim, den gode mand, for second football shirts. Og han har skaffet endnu en boks. Men denne boks er jo så sponsoreret. Det vil sige, at jeg lavede en lille test på ham, uden han selv vidste, eller han ved det så godt nu, men for at lave en lille test, om der er kæmpe forskel på, om man bliver sponsoreret, og derfor skal jeg huske at sige #reklame, eller om man bare køber normalt en boks. Ja. Så det vi gør nu er, at vi gør der, så skal man også kasketten væk. Okay. Sådan team. Er vi klar? Skal I have det første sneak peek her? Jeg kan ikke se noget. Hvad er det? Ipswich. Okay. Jeg må lige prøve at komme helt frem til kameraet. Ipswich 17-18 sæson. Yes. Nu tager man altså sådan en her. Et klistermærke, som vi også så på den anden. Yes. Og tak for sidst. Damn. Altså, jeg har 2 forhold til Ipswich. Det ene forhold er Jonas Knudsen. Er der nogen, der kan huske ham? Og du ved, 24-25 sæsonen. Premier League. Lad mig lige prøve den på. Altså, jeg må godt nok sige, jeg synes godt nok, du ved, det er sygt random, men det kan, jeg synes også er meget fedt. Den passer genialt til den her. Okay, måske lidt for meget rød. Ved du hvad, vi kører sgu fuld rødt tema. Men lige, oh my god. Blåt, rødt, blåt. Så vi kan altså konkludere, at der er absolut ingen forskel, om man køber en mystery box, om det er reklame, eller om det ikke er reklame. Det er fuldstændig ligegyldigt. Husk at gå ned i beskrivelsen og være et link til dem. Tusind tak. Videre til de andre mystery boxes. Nå, det næste her, der også var lige ved at gå op før. En ting, jeg har lagt mærke til, det er, jeg fik ikke at vide, jeg ved ikke, om det var mig, men brugte fodboldtrøjer. Altså, jeg troede, de alle sammen var nye. De alle sammen også tags. Ja, ved du hvad? Jeg kigger hele tiden ned på den der freaking Aston Villa-trøje og tænker, Aston Villa havde den mest unikke sæson. Og de har lige fået et nyt logo. Ved du hvad? Jeg undskylder mange gange for dem, der er bare sådan, du er idiot. Ja. Nå. Vi er videre til det næste her. Ja, vi er klar. What the... Hvad? Okay, sygt nok. Hvorfor får man... Det her mener jeg var den billigste. Selvfølgelig klistermærker. 3 training... Okay, kom nu. Bro. Hvad skal jeg bruge det her til? Vinkelbamser. Kom nu. Og... Da. Er der nogen bagpå? Okay. Jeg tager det tilbage. Der stod brugte fodboldtrøjer. Der er tags på. Vi er ikke helt tilbage i... Hvorfor kan jeg... Lad mig lige tænke. Altså, jeg har lyst til at sige 20. 2021, det tror jeg, den... Jeg kan virkelig bare slå det op, hvis det er, jeg gider. 2 sekunder. Yep. 2021. Lad os prøve den på. Jeg har lidt lyst til at... Plus, jeg ser bare endnu mere bleg ud, end jeg allerede er. Ganske godkendt. Ganske godkendt. 4 danske hjemmesider. Vi mangler den sidste. Vi har fået vingummibamser og alt muligt, men det er også lille bonus her. Det må vi nok sige. Og til sidst har vi den trøje, jeg troede var fra Danmark. Jeg kan sige, at sådan rent leveringsmæssigt, alle blev bestilt omkring klokken 8 om morgenen og blev leveret dagen efter. Skud ud. Dem her, Mystery Shirt, jeg fandt ud af, det var fra Tyskland. Altså, jeg kan bare sige, det tog 7 dage. 7 dage fra Tyskland. Det her, den har sådan lidt en unik indpakning. Og det er sådan lidt, hvordan er det, jeg gør på den her? Der er sådan en lille pil. 7 dage for det her. Det har kraft. Det med det bare være godt.
Jeg har fat i et eller andet her. Nej. Ej, jeg rev noget papir over. Er vi klar? What the f... Ved du hvad? Det er fedt, men det er ikke fedt. Det står der, Kerala Blasters. Hvordan er det der nogensinde et L? Hvordan er det der nogensinde et L? Trist, at jeg vælger at rive det her. Nå, okay. Indian Super League. Det blev founded i 2014. Der kan være 80.000 mennesker. Det er så dog blevet skåret ned til 41.000 af FIFA. Skuddet, det er meget fedt point at lægge oveni et helt ark med info om det her. Det vil sige, at hvis jeg kommer som venner og puller op i denne her trøje, så kan jeg så sige, når man deres stadion hedder det her, det var founded i 2014. Hvorfor er trøjen så lille? Holy smokes, det asiatiske. Mystery shirt. Holy smokes. Ej. Jeg kan jo ikke. Hvad er det her? Jeg skal lige virkelig tænke over, hvad jeg gør med livet lige nu. Nej, ved du, jeg overdriver. Jeg overdriver i form af, at jeg klager over, at det ikke er fedt. Det er fedt, hvis den passede mig. Vi kan altså konkludere, at Mr. Shirt er noget værre skrald. Og det er cirka lige så skrald som en bøvs der. Så det var altså afrunding på den her video. Lampard-trøjen er smidt på igen. I hvert fald husk at skrive i kommentarfeltet, hvilken trøje I synes, der var bedst. Og så vil jeg sige tusind mange gange tak, fordi I har set med på den her video. Vi ses.